Martin og Kasper, I har kendt hinanden i rigtig mange år. Kan I fortælle om en af de gode oplevelser, I har haft sammen? Ja, vi har haft mange. Men altså en ting, jeg husker rigtig godt, det var for det var mange år siden, da vi var junior. Der redde vi på landsholdet og kom til sådan noget, det der hedder Hagen. En stor stævne nationsforening lige inden Europamesterskab. Jeg tror, vi skulle til Paris derovre. Og det var fedt, fordi at der var alle de bedste tyskere og hollænder, og de kommer alle sammen med det bedste hold. Og der havde vi Grand Prix'en, som de eneste to, der gennemførte 0 fejl og blev begge to placeret. Så det var en af de ting, jeg husker. Ja, af danskere, selvfølgelig. Så det var en af de ting, jeg husker rigtig godt, og som jeg ikke glemmer lige forløbig. Og hvad med dig, Martin? Hvad husker du som en god oplevelse sammen? Der er mange gode oplevelser, men i Falsterbo i 2018, hvor vi red på holdet sammen, synes jeg var en fantastisk oplevelse. Og så Kasper red 0 og 4, og jeg havde to gange en tidsfejl. Så det er en af de bedste oplevelser, vi har haft sammen. Og den største. Og hvordan er det med den hest, du redde derovre, Martin? Hvem har den nu? Den har Kasper jo. Han købte den for mig, så ja. Nu kan jeg gå og klappe den hver dag, det er vigtigt. Ja, det er meget godt. Står den anden siden af og kigger på den. Tak skal I have.